Vi kom til Dankuta på en torsdag, og det er markedsdagen hver uge. Folk kommer ind fra området for at købe eller for at sælge det, de har dyrket eller selv konstrueret og forfærdiget. En vandbøffel kigger på sine egne sørgelige rester. En sadhu eller yogi er kommet til markedet. Og det er plastikken også. Damen med sæbeboden var det umuligt at få lov til at fotografere. Men heldigvis er der andre kvinder, som synes det er morsomt, og nogen imellem, som er ganske smukke. Her er byens politistation bevogtet på den ene side af politimanden, og på den anden af guden med elefantsnablen Ganesh. Politimesteren ringer til vagtskifte, og i et hjørne af politiets gård stod de kanoner, som de kunne rykke ud med i tilfælde af større begivenheder.